Skal vi ringe til Carnegie? Hej Cornelius. Er det Cornelius? Ej, lad os lige ringe til Cornelius. Skal vi ikke ringe til Cornelius? Vi er fra Sals. Ærligt. Ej, Så siger vi, hej Cornelius, det er Mohammed. Du er så god, mand. Skal vi lave telefonvis med? Danny bliver bange. Danny tror, vi mener det. Ærligt, jeg tror, Danny han tror, vi mener det. Der er ikke dækning, du har snydt til loven. Du skal ind og sidde. Nå, mener du sådan? Nej, lad nu være, jeg spiller FCK. Jamen, det kan jeg ikke bruge til en skid. Jeg er politimand her, og jeg ved, hvor bor han. Kom og henter dig ind for en halv time. Husk, når du skal udtale Dannys efternavn, ikke? Så bare sige, man kommer Kawawa. Er det Danny, man kommer Kawawa? Ej, du skal ikke udtale Aman Kawawa. Der er ingen, der kan udtale det. Sige Aman Kawawa. Men vi kan lave show med Danny, ærligt. Han har så meget selvtillid. Hvem ringer du til nu? Remmer. Remmer? Er det Christoffer Remmer, jeg taler med? Ja, det er det. Jeg kan se, at du ikke har fornyet dit sæsonkort her i parken. Er det ikke noget, du skal have gjort? Fornyet mit sæsonkort i parken? Jamen, jeg kan se, at du jævnligt kommer i parken, men du fremgår ikke som, at du har fornyet dit sæsonkort. Så jeg vidste slet ikke, at jeg havde et sæsonkort? Jamen, kommer du ikke jævnligt i parken? Jeg synes, vi kan... Jeg har information på, at du er her jævnligt. Jo, altså jeg er der hver hjemmekamp, fordi... Altså, vi har ikke set dig på banen endnu. Hvad siger du? Jamen, men skal du så ikke have fornyet dit sæsonkort? Du kommer her jo jævnligt, men hvad med i forhold til næste sæson? Jo, det vil jeg gerne. Jamen, er det et guld- eller platinum-kort, du kunne tænke dig? Ikke noget, jeg betaler for. Jamen, det er jo ikke gratis, nogen af dem. Det ene ligger på 2.000 kroner, guldkortet, og platin til 3.000. Jo, men altså jeg spiller på holdet, så jeg er jo inde i parken hver weekend. Uanset om jeg har sæsonkort eller ej. Altså jeg har en onkel, der hedder Mads Remmer. Jamen, jeg er jo ansat her i salgsafdelingen i parken, og jeg ville jo vide, hvis du spillede der, men nu er det sæsonkortet, du har, som vi snakker om. Du spiller jo ikke i FC. Det er godt, det længe. Du er til grin, bro. Du er til grin, mand. Du begynder at kalde sin onkel. Hvad rager du mig med din onkel? Hvad har din onkel med det der at gøre, mand? Giv min onkel gratis. Jeg vil ikke betale for det. Men jeg spiller her jo. Nej. Hvornår har du spillet, mand? Vi ses, Remmer. Vi ses. Vi snakkes. Du ender sgu nok på FCK TV. Er du sammen med Josef nu? Ja. Du ender sgu nok på FCK TV. Der var lige fedt. Vi sender et gratis. købe et til Vi sender et gratis, okay? Find et. Vi ses, Remmer. Hvor er han dum. Ærligt. Jamen, jeg spiller i klubben. Slap af. Man er ved at græde. Min onkel hedder Mads. Min onkel hedder Mads. Remmer. Ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er ægte København, det er ægte København. Ægte København, det er KBH. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.